være med at oversætte. Ja. Fordi det, jeg overgår ikke at oversætte også completion, og det gider jeg, men Har du editet noget? jeg har redigeret noget. Jeg har redigeret noget, indtil videre. Er det kun runs eller også sådan her? Runs. Nej! Nej! Det ved jeg, eller død du? Jeg døde. Jeg fik Okay, ikke et jeg tror, lag, så jeg var skal ikke have helt shippet, og så døde jeg sådan til det sidste procent.